så holder vi en lille kaffepause på 4-5 minutter. Og måske lidt mere. Og så tager vi anden halvleg bagefter. Velkommen til alle sammen, og velkommen til Paulie. Tak. Jeg kan høre, at jeg skal ikke råbe så højt. I kan godt høre mig. Ja, men jeg fik jo æren af at komme her en gang mere. Og jeg kan da se, at nogle af jer har set før. Så det er helt nye folk, der er her. Programmet det blev nogenlunde det samme, som vi havde før. Vi har så fået lidt mere med i dag med kabinescooterne. Og det er noget af det, jeg tager først her. Og så er der sådan lidt færdselstavler. De nye færdselstavler, vi kommer ind på. Og så kommer vi så over at tage en repetition af de første stof, vi nu kan nå, indtil vi er færdige her kl. 16. Vi vil se, om vi når det hele, men vi må have brugt for at se, hvor meget vi kan nå. Og er der nogle ting, så må I selvfølgelig godt spørge. Så skal jeg se, om jeg får det her til at virke. Det kunne du. Ulykker med ældre bilister. Antal dræbte tilskadekomne i 2021, tilskadekomne 2607 og dræbte 130. Det er mange. Og de uheldstyper, som ligger inden for det der, det er manglende eller svækkende bevidsthed. Det er en tredjedel uheldende. Ulykker, hvor alle, der har bipægt, også cirka en tredjedel. Også uheld, hvor de alle, der er uden andel i uheldet, også en tredjedel. Og så står det der, især venstresving efter vigepligt er den hyppige uheldstype. Og det er ikke kun for ældre mennesker, det er uheldstype. Den der situation der, det er faktisk også for alle andre bilister ud i trafikken. Går vi ind og kigger på de elever, der dunker til en køreprøve i Danmark, og går ind og kigger på, hvilken fejl går igen, så er venstresvingsfejl den, der går igen ved de fleste dunker. Det er en virkelig farlig situation. Og den er rigtig farlig for ældre, fordi at, det begynder måske lige lidt med at bedømme afstanden, og så hvor hurtigt kommer de der kørende, der nu kommer kørende ud i trafikken. Særligt hvis det er sådan noget som knallert og motorcykler. De tror måske, at det er knallert, der kommer, og så er det en motorcykel, der kommer med en helt anden hastighed end knallert, det gør. Selvom så er nogle knallert, der også kører lidt hurtigt, men det er så lidt ulovligt. Men den der venstresvinguheld, det er en af de rigtig typiske uheld, vi har i trafikken, ikke? Og det er typisk en af dem, der giver gør ondt jo, ikke? Fordi man kører på tværs af et køretøj. Anbefaler man ting i kryds. God og sikker kørevaner, samt vand og sikker bil. Det er nogle af de ting, man synes, at det er en god ting at få fat i. Hvis vi tager det sidste, vand og sikker bil, så er det godt nok ved at være den, der ligger i dag, bil med automatgear. Skal I ud og have en ny bil, køb en bil med automatgear. I sparer en masse ting på at sætte og betjene bilen. De ting kan I bruge, 10 kan I bruge til at kigge ud i trafikken og bedømme den anden trafik. Så jeg anbefaler i hvert fald, når man først kommer op i hjernen, skal have en anden bil, køb en bil med automatgear. Man får meget mere overskud i trafikken. Og det bliver jo den vej, vi går, fordi det var jo ikke længere, så kan vi ikke få bilen med gearstang med, og så er det kun automatbilen, der kommer. Nogle er jo holdt op med at lave biler med almindelig gear. Gode og sikre kørevaner. Ja, det har vi alle sammen, har vi ikke? Ja, vi siger, at det ikke er andet, end vi i hvert fald kører godt. Ja. Det gør man måske også, man kører også på rutinen, ikke? Men man skal bare bære ops på, jo, at jo alt, at man bliver jo mindre eller langsommere reaktionstid får vi. Det går ikke for hurtigt. Og det skal man altså lige tage højde for, når man kommer frem til krydsene. Jeg har samtidig nogen, der er skarpt til kontrollerende. Det er også nogen, der er ude at køre en tur med mig, fordi de synes, de gerne vil prøve at køre en tur. Og nogle gange kan jeg godt se, at de kommer hen til et kryds. De er for travlt. De skal bare med over det kryds der. Ikke? I stedet for lige at sætte farten af, kigge sig for, og så køre. Jeg ved godt, at de siger, at pensionister, de har travlt, at først blev pensionister, men man burde lige tage tiden, når man kommer hen til krydsen og sådan noget, og så lige kigge sig ordentligt for, inden man kører videre. Alle sammen, det er mig selv undtagen, vi har nok troet, alle sammen kommer hen til et kryds, hvor vi er ved at køre, og så lige pludselig opdager vi, at der kommer altså en bil. Ikke, det sker, at man får stoppet jo.
Men det tror jeg næsten alle sammen har prøvet, det ser jeg her. Ja. Hvis de i hvert fald kører ud i trafikken. Ja. Og der er mange blinde vinkler i bilerne, og det er nok til, at man kan overse et eller andet. Men får man lige kigget to eller tre gange, inden man kører, havde der været noget i de blinde vinkler, så er der også kommet ud i de blinde vinkler, og så har man registreret, at de er der. Så lidt bedre 10, når man kommer frem her. Så ved jeg godt, at nogen ser så tænker på, at jamen, de andre lige bliver sgu sure, fordi nu sker der ingenting, og det er sådan, ældre går nok, det kører derhen, ikke? Men skete nu med det, vi har alle sammen lov til at være der i trafikken. Ja, og det er så det der med orientering i kryds, man kan ikke orientere sig nok, jo. Og slet ikke med den trafik, vi har i dag, de andre trafikanter, vi har nu, jo. Cykler, knallerter, løbehjul, der kommer kørende, ikke? Og de kommer altså med rimelig høje hastigheder, når de kommer ud i trafikken. Ikke? Og nemmere årsager. Så er de der på løbehjul, ikke? Rigtig nemmere årsager ud i trafikken. Men det er jo i hvert fald det dårlige statistik, jo. Vi ligger op på de der 130 dræbter på et år af ældre, vi snakker om. Skal vi få det her til at køre igen? Ja, der er noget, der havde vi jo med sidste år, det var rundkørsel med handelsskolen. Den er lavet lang, ja. Nu, der er kommet nogle kraftigere bump derovre, så nu skal vi i hvert fald køre langsommere. Det er også nogle godt oversigt over, men jeg føler altså bare, at nu har vi fået et rigtig godt oversigt over, det har cyklisterne også jo. Nu kan de køre rigtig hurtigt rundt der med den rundkørsel, så I skal altså stadigvæk være ops med at køre op den rundkørsel. Oversigten er blevet god jo. Men folk, de kører altså hurtigt på cykelarm. Og det er jo fordi, at oversigten er blevet meget bedre nu. Men de der bunker, de er måske med til, at man får fart sat lidt ned, når man kommer op i rundkørselen. Men det er stadigvæk også, det skal holde tilbage fra cykler og knallerter, som kører på cykelstien. Den har vi stadigvæk der. Så har man krydset ud på Ribe Landevej, Kirkevej og Ribe Landevej og Rifthavnsvej. Det er med i kommunens plan, 2020-2024. Jeg tror nu ikke, de kommer på det tidspunkt. Jo. Men vi kan selvfølgelig håbe på, at de kommer. Jo. Man har jo fået lavet krydset ud på Rebersvej og så Tingvejen. Der er kommet en venstresvingsplan nu, jo, som også har taget meget lang tid at få lavet. Jo. Men det er i hvert fald blevet en sikker sted at svinge til venstre nu, i forhold til hvad før. Og i hvert fald for dem, der bor i Østbyen, jo, at det er blevet sikkert for dem nu. Jo. Men der er selvfølgelig mange steder, vi har problemer. Man har også det der kryds ude med os på Skolevej og Kærbækvej. Ganske almindelige kryds, jo. Dårlige oversigtsforhold. Folk, de kører over, glemmer, at de skal holde tilbage. Ikke? Fordi vejene, de fortsætter bare lige ud, jo. Ikke? Og man oversætter et kryds ude. Det er også en af dem, kommunen godt vil lave ram, jo. Men igen, det koster penge, jo. Og så har vi Tingvejen, som også er en vej med mange uheldige, ikke? Også alvorlige uheldige. Ikke? Og vi kan gå hen og tage Simmerovejen nu, ikke? Hvor vi lige har haft uheldige gælder. Også en vej med rigtig mange uheld, som siger, at det er bare næsten en lige vej, der vi er. Ikke? Hvorfor har vi så mange uheldige, der vi er? Men der er mange uheldige, der vi er. Og det er selvfølgelig det, vi gerne skulle undgå at få jo. Ikke? Men altså området her, ved grænsen, er jo ved her, det er område der for Holland. Ja, den skulle så have kommet ind lidt før, men nu kommer den ind her. Kørselsforbud lægelig. Du er for gammel til at køre, når din hund har det udtryk. Okay. Men det er jo så ikke alle, der har hund til at fortælle en, at man er for gammel til at køre. Hvem skal så fortælle en, at man er for gammel til at køre? Det er vi selv jo, ikke? Eller også at begynder børnene og banker i bordet, ikke? At nu er det sket. Ikke? Men det er også svært jo for folk at gå hen og sige, nu vil jeg ikke køre mere. Man har kørt en hel mindstalder. Man føler, at det er et eller andet, der går fra en. Nu kan man ingenting. Ikke? Men på et eller andet tidspunkt, så er man kommet derhen, hvor man er nødt til at gøre det. Ikke kun for ens egen skyld, men også for ens borgerens skyld. Og så selvfølgelig for de andre trafikanter, der kører ud i trafikken. Dem skal man også tænke på. Og ikke kun en selv. Kørselsforbud lægelig. Hvis det er lægen, der fratager en tilladelsen til at køre,
så forholder man til kørekort, men må ikke føre bil. Og til det kræves kørekort. Det lover man så lægen, man ikke gør. Og familien har så også informeret om det. Og så prøver folk at holde og lade være med det. Men som det står jo, så burde det så selvfølgelig stå noteret i journalen. Og hvis lægen han opdager, at man ikke overholder det, så kan man så blive sendt via til politiet. Så på et eller andet tidspunkt, så kan man måske godt få lov til at køre igen. Jeg har også haft nogen, hvor jeg har lært at ringe til mig og spurgt, om jeg vil køre med en pågældende person, for at kontrollere, om det nu er forsvarligt, så det kommer ud igen. Altså, som ikke skal igennem hele rumlen ved Færdselsstyrelsen, men at man får en behændig udtalelse fra en person, som har lidt forstand på at køre ud i trafikken. Og hvis lægen så mener, at folk de er så blevet egnet til at kan køre, så får de så lov til at køre igen. Ja. Og hvis det ikke er, så skal man jo igennem hele møllen med Færdselsstyrelsen, for at få lov til at komme op til det her en vejledende køretaste. Ja. Og så er det så den der afgørende for, at man så får lov til at køre via eller ej. Men lægen skal selvfølgelig også gå ind og bedømme det rigtige. Kørekortfornyelse. Det er, man fylder 70. Og det skal man så huske, at man får et fornyet. På ens kørekort i den rubrik, det her 11, der står det, hvornår kørekortet skal fornyes, hvilken dato det udløber. Og så 3 måneder før, der kan man så gå ned og få sit kørekort fornyet. Man går på borgerservice, man bringer en valgende foto, eller får en foto taget til borgerservice, og så er det gamle kørekort. Og er det ikke rigtig noget i vejen der, så bliver det sendt ind, og man får et midlertidigt kørekort, man så kan køre på, som normalt er gældende 2 måneder. Og hvis det så udløber, så kan man gå på borgerservice igen, og få et fornyet et par måneder igen, ja. Indtil man får det rigtige kørekort til sig. Prisen for at få fornyet det, det var så i 2021, personbil, knald og motorcykel, og det bil med stor påhæng, 140 kroner, og bus eller lastbil, 180 kroner. Og så er det erhvervsmæssigt 280 kroner. Det er jo så billigt. Det er sådan noget, det er billigt i samfundet. I forhold til andet jo ikke. En elev, der skal op til en køreprøve, der skal betale 1000 kroner for at gå op til en køreprøve. Så det er stadigvæk billige penge, det der ligger på dem. Men det kan være, det er derfor, de tænker stadigvæk på pensionister. Og så skal man lige være opspurgt, at det er gældende i 15 år. Og det vil sige, at den person på 90, der går op og fornyer sit kørekort, og kan få dem for 15 år, jamen han har kørekort til vedkommende fylder 105. Og er man 100 år for en fornyelse, så har man til 115 år. Og det er så de regler, der blev lavet. Det var jo ældre sagde, at det kæmpede meget for det, at man gik ind og fik lavet de der regler, at hvis det ikke var noget lægeligt, jamen så skal det ikke, skal vi ikke komme og holde med en lægeattest for at få sit kørekort fornyet. Førhen, der havde vi jo rigtig mange, da man skulle overlevere attesten, der skulle op til det her vejledende køretest. Jeg har stadigvæk nogen til vejledende køretest, men det er fortallet i forhold til, hvad vi havde førhen. Og en vejledende køretest, det er jo en køretur med en sagkyndig, som skal bedømme, om vi kan føre bilen ud i trafikken. Det er ikke køreprøve, man kan godt lave frem køreprøve med sig selv, men det er, at man kan køre en bil i trafikken på en fornuftig måde i forhold til den anden trafik. Og det er de fleste problemer på der, det er, at de kører for langsomt. Dem vil så gerne have, at man kører lidt mere friskere. Og man siger, at man skal også passe på, når man kommer hen til krydsen af. Men det er så typisk, når man kører på landevejen, at man kører alt for langsomt i forhold til den øvrige trafik. Det er det, de fleste går ned på. Og hvis man ikke får lov at køre efter en vejledende køretest, ja, hvis man så vil have lov til det igen, så skal man op til ny teori på at køre på. Men det er ikke så mange, der prøver bagefter. Og det er A og B, og BE er så stor trailer, så skal man ikke komme med en lægetest, men hvis det er stor vogn, man skal have, så skal man komme med en lægetest for at få sit kørekort fornyet. Og dem, der har stor bil, vil have fornyet deres kørekort til stor vogn, de får det så kun for 5 år.
Den skal fornyes hver femte år, og det er store vogn, vi snakker om. Og igen skal vi selv huske på det. Glem at forny kørekortet. En bøg på 1000 kroner, og hvis det går over 3 år, inden man fornyer det, så har man jo ikke noget kørekort, og så er det 7000 plus en ny køreprøve. Og en ny køreprøve, det består af både en teoriprøve og en køreprøve. Ikke kun en køreprøve. Men det er meget, jeg tror, det er kun en køreprøve, som vi skal altså først igennem en teoriprøve. Det er det, en køreprøve består af. Og det der med at glemme at forny sit kørekort, det sker altså jævnligt. Jeg har lige haft en person, der er vedkommende, har glemt at forny kørekortet, og det var faktisk 6 år siden. Og det er jo så langt over 3 år, så det er en ny teoriprøve for at køre på, hvis man vil have sit kørekort igen. Kommer man inden for de 3 år, jamen så går man bare for at fornyes normalt med et billede, og så afleverer sit gamle kørekort, og så får man nyt. Men lige snart over 3 år, så er det galt. Ikke? Jeg har også en, der kom ikke om til at snakke med nogle andre om det her, og så begyndte de at kigge på deres kørekort, ikke? Og han var 73 år og 7 dage. Men det var 7 dage over tiden. Ikke? Og selvom så han søgte om dispensation, så fik han ingen dispensation. Så det skal man altså lige huske, de der ting der. For ens eget bedste. Yep. Så har vi ind på dette her kabineskuter. Og der har jeg været nogen, her jo. Nogle af jer kører måske også inden, af udtrafikken. De bliver mere og mere udbredt, for det er folk, som måske ikke kører bil, går over og får fat i sådan en kabineskuter i stedet for, triller rundt på dem her. Og så har man selvfølgelig mulighed for at komme rundt. Trehjulet køretøj, overdækket, og nogen har passageret sig, så man kan have to i køretøjet, og blive betragtet som en knallert. Så har man den hastighed maks 30, så er vi inde på knallert. Registreres som lille knallert med gul nummerplade. Det vil sige, at de små knallert skal have gul nummerplade. Hvis det er en stor knallert, den der 45, så skal den have en hvid nummerplade. Men det er selvfølgelig mange, der kører rundt ud, som ikke har en nummerplade på, fordi at de jo så blev godkendt og registreret, inden der var krav om nummerplade. Men ny i dag, de skal have nummerplade på. Og så kræver ikke kørekort før 19. januar 95. Så der kan I godt være ganske roligt, hvis det er sådan, I vil have. I kan godt få sådan en nu. Og så skal han følge færdselsreglerne for lille knallert. Og hvor skal lille knallert køre hen? Den skal køre på cykelstien, ligesom cyklen. Og så har jeg... Hvad? Lige rulle en gang. Nyt billede, prøv lige at komme. Nej, det er ikke færdigt. Jeg er ikke færdig endnu. Jamen, færdighedsreglerne, de kommer efter det billede. Ja, det ved jeg godt. Godt. Det ved jeg godt. Men jeg skal køre på, på cykelstil, ligesom cyklerne, det gør. Så har vi den der store hastighed 45, indregistreret som knaldet med en bilnummerplade. Og kræver kørekort til stor knallert, bil eller motorcykel. Og man kan godt få kørekort til stor knallert, så ikke så mange detaljer. Det kan man altså godt. Og skal følge færdselsreglerne for stor knallert. Og stor knallert, den skal så lægge på kørebanen og køre. Ligesom en motorcykel. Så færdselsreglerne. Kabineskuter før 2019 skal ikke være registreret, men må bringe en passager, hvis der er passagersæde på. Børn under 5 år, sikkerhedssæde, de må kun være der 5 år op efter, det tager. Hvad spørger du om? Børn under 5, må de være der? Ja, men så skal de være i sikkerhedssæde. I sikkerhedssæde? Ja. Og sikkerhedssæde monteret bruges... Er sikkerhedsmortet bruges disse, ellers styrbjælden. Parkering, regler for bil, lys, tændt hele døgnet,
Og så har vi promillegrænser, 0,5, ja, ligesom vi kender fra bilen af. Lille knald på cykelsti og stor knald uden for cykelsti. Men kører de på cykelsti, de små knalder? Ikke altid. Nej, ikke altid, ja. Det er faktisk ikke ret mange, vi ser køre på cykelstien. De fleste, de kører på vejen. Og så ligger de en spærre på vejen. Og hvad så med bilisterne? De bliver utålmodige. Ja. Og så har vi lige pludselig nogle rigtig farlige situationer. Vi har også nogen, der kører langsommere endnu. Ja. Som skal være inde på fortovet. Men man har et problem med dem, fordi folk de kører altså ud på vejen, de kører som om det var en bil, de stadigvæk kører rundt i. Og glemmer det noget helt andet, de kører på. Min søn han er en dag, hvor han kører bag en, og vedkommende lavede to kraftige farlige situationer nede i byen. Så kørte han efter personen, og endte på Lidls parkeringsplads. Og så gik han hen og snakkede med personen, for at fortælle vedkommende, hvordan vedkommende burde køre. Men personens kommentar til ham, det var, at det er du fandme ikke forstand på. Men han var altså bare kun kørelærer, så det han ikke forstand på. Og kører med alle knallerne i byen, undervisningen, ikke? Men det er bare det, man møder, ikke? Det er svært at forklare folk det, fordi de kører, som de plejer, da de kører i bilen. Og det er det, der giver problemer ude i trafikken. Så dem, der kører bil, de bliver sur, utålmodige. Det er de ikke kører, som de skal. Store knaller skal så køre på vejen. Ikke? Og det er så lov til, at de kan så også køre lidt hurtigere. Ikke? Men de følger sådan set valget for motorcyklen. Så de vil køre på kørebanen med store knaller. Men dem ser man så ikke så mange af, dem er det vi nummer på. Det er i den størrelse her. Og parkeringsregler, det var ligesom med bilen. Ikke? Altså man må holde i en parkeringsbog, jo. Og hvis vi ikke holder det, og det er handicapparkering, så skal man have en handicapparkeringstilladelse for at holde det. Ja, der findes flere kørestole. Eldreven eller motordreven er beregnet til, at mennesker med handicap kan have 3 eller 4 hjul og maks hastighed 15 km/t. Og den kører igen på cykelstien. Der skal den være. Og er hastigheden så nede på 6 gange hastighed, så bliver man betegnet som fodgænger, og så skal man køre på fortovet. Og man behøver ikke have lys på i lygtetændstien, som man skal have på knallerten. Så hastighed mellem 6 og 15 cykelhastighed betragtes som cyklist, skal køre på cykelstien, hvis der er en cykelsti, er så selvfølgelig vejen, det er selvfølgelig kun det sted, hvor der er en cykelsti, man skal bruge den. Og de skal have lys på i lygtetændstien. Men dem der med hastighed 6 km i timen, dem ser vi også på kørebanen. De er ikke engang inde på cykelstien, selvom de skal være på fortovet. Nogle gange kører også ud på kørebanen. Og det er jo helt galt. Så i hvert fald det, man skal prøve på at få banket ind i folk, der ligger og kører ud i trafikken på dem der, det er at køre nu. De steder, hvor I køretøjet er beregnet til at køre, så vi får trafikken fordelt, og dermed er det også meget mere sikkert for dem jo, og så for andre, der kører ud i trafikken. Men det er nok et problem, farvehjulpen. Men det kan så gøre, at det bliver måske et eller andet jo senere, hvor man prøver på at lave et eller andet med undervisningen. Og det er også kommet en hvad vi har fået lagt ud på bordene, en lille hæfte her, færdselsregler for de typer køretøjer her. Så man håber på, at du har godkendt dem. Ja. Og så er der så det, jeg plejer lige at sige, at man kan komme ud og køre en tur med vej i trafikken. Man kan køre i egen bil, eller man kan køre i min bil, man kan køre enten manuel eller automatgear, og priserne, hvis man kører i egen bil, så er det 150, og hvis man kører i skolevogn, så er det 250 for en time. Der er nogen, der gør det,
Der er ikke så mange. Og dem, der sådan set har haft det sammen, har været ude at køre, de har i hvert fald været rigtig gode til at køre. Det er jo ikke, fordi de behøver så skulle have en hel masse bier, men de er faktisk rigtig fint i trafikken. Men det er også, hvis man er vant til at køre hele tiden, altså køre jævnligt. Det der med, at man ikke kører, kun kører en gang i morgen, eller en gang i anden morgen, det er det, der giver problemer. Ud at holde med lige, eller man behøver jo mere, skal man køre jo i trafikken, så man holder det lige. Men det er en mulighed, hvis nogen er ved at gerne vil det. Ja, det var første billede. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Det er fordi ballisterne vil være flinkere, og det skal det ikke være. Det er ikke at være flink. Nej, det er ikke at være flink, men det tror jeg, det er. Næste gang jeg går ud, så bliver jeg ført ned. Ja, måske, ja. Men det er jo ballisterne, der skal køre efter reglerne. Og der er et problem. Det man lavede, hvor man flyttede cykelstien væk fra selve kørebanen, det var for at få det gjort mere sikkert for cyklisterne. Det blev også mere sikkert i rundkørslen ved, at ballisterne de fik farten sat ned, når de nærmede sig rundkørslen. Men vi ser bare, at rigtig mange ballister de holder tilbage, fordi der er cyklister, der skal over de steder, der er, og det skal man ikke jo. Til en køreprøve, der dumper eleverne på at holde tilbage der. Så det er ikke fordi, de ikke lærer det. Herre Kjell. Jeg kan godt lige supplere lidt. Rent vejteknisk, så er det sådan, at man ind i byerne, inden for byzonen, og hvor der er mindre plads, der laver man sådan, at cyklisterne, de kører tæt på, altså tæt på kørebanen, ja, som det gør på handelsskolen. Men så kommer uden for by, uden for byspillet, så er det ligesom på Tårnvej, så trækker man cyklisterne 15 km tilbage, og så får de ubetinget vigepligt. Forstod I det? Og det er fordi, det er meget pladskrævende. Og det vil sige, uden for byen, der er det cyklisterne, der er ubetinget vigepligt. Og inde i byen, der er bilisterne, der skal holde tilbage for cyklisterne. Ikke helt rigtigt. Tårnvejen ligger inde i byen. Den her for enden af Omfartsvejen og Vestergade ligger også inde i byen, og det er stadigvæk cyklisterne. Ja, det er ikke afgørende. Byskiltet er ikke afgørende, men det er pladsen, der er afgørende. Og derfor er det som regel rent vejteknisk sådan, at uden for byen, der trækker man cyklisterne væk fra rundkørslen, og inde i byen, der lægger man helt ind til. Det er rent vejteknisk. Ja. Ja, men herinde i byen, stadigvæk nu her, der er det cyklisterne, der skal holde tilbage, når de skal over rundkørslen. Gik den væk? Nej. Ja. Vi har så to sti for dem på grænsen. Nå, men er det, må det gå 45 km før på vand? Nej. Den skal ligge på vejen. Ja. Var det en mere derovre? Ja, hvordan kan bilisterne på sin måde se, at de ikke skal holde tilbage for cyklister over ved rundkørsel over? Det kan man ikke se, jo. Det er helt tæt. Ja, det har cyklisterne. Ja. Men det kan bilisten jo ikke se. Han er først hej til, når han kommer ind og giver rundkørsel. Ja, det skal han jo bare reagere på. Ja. Men han skal selvfølgelig holde øje med, at de cyklister, der kommer, de ikke bare går ud foran ham. Det er det problem, man har jo. Fordi nogen holder, og nogen de kører. Og så har man det der problem med de rundkørsler. Ude i Billund, der har de alle de der forfærdelige rundkørsler, hvor cyklister, de bliver på 3 meter væk
og så er der en hæk imellem, og der er ingen, der har chance for at se arbejdet.